Hej, mit navn er Henrik Overby. Jeg begyndte for et stykke tid siden at lede efter optagelser og videoer, der kunne motivere mig i min hverdag, og jeg fandt en del på YouTube. En af disse optagelser, jeg fandt, var ved en fyr, som hedder Joe Vitale. Han læser en bog, der på dansk hedder På den anden side af positiv tankegang, og den er skrevet af en forfatter, der hedder Dr. Robert Anthony. Jeg begyndte at lytte til denne optagelse, og jeg oplevede, at jeg blev mere positiv for hver dag, der gik. Jamen, fordi den er på engelsk, og fordi den hele tiden er noget, så var det hele tiden noget, jeg missede. Og jeg blev også træt af at oversætte ind i hovedet. Derfor så besluttede jeg mig for at oversætte den og indtale den på dansk. Denne bog, den handler om at skabe positive resultater. Den handler om at tage vores idéer og vores drømme og lave dem om til virkelighed. Hvis du er på udkig efter en metode, der tager dig på den anden side af positiv tankegang, så vil denne her optagelse være af god værdi for dig. Jeg har lavet den i bidder på 10-20 minutter, så du kan lytte til det, du har brug for. Kig efter i noterne under hver optagelse for at se, hvad de handler om. Lad os begynde. Kapitel 1. Positive tanker, negative tanker, korrekte tanker. Startpunktet for at lave permanente og vedvarende forandringer i vores liv begynder med at forstå forskellen mellem positiv tankegang, negativ tankegang og rigtig tankegang. Tænk på den person, som sidder nede ved et klaver. Han spiller, men der er ingen harmoni, ingen balance og ingen virkelige toner, fordi han hele tiden rammer de forkerte tangenter. Spilleren giver til sidst op med den her disharmoni og mangel på nydelse og fornøjelse i hans musik og beslutter sig for at gå til en lærer. Læreren siger, du har evnen til at spille, men du er nødt til at forstå musikken. Hver af os har evnen til at spille livets spil med balance, harmoni og glæde, men vi er nødt til at kende reglerne og principperne. Livet arbejder i overensstemmelse med principper og fysiske love. Hvis de ikke gjorde det, så kunne du ikke flyve i et fly, fordi der ikke ville være nogen tyngdekraft. Der ville heller ikke være sådan nogle ting som elektricitet, og 2 plus 2 ville ikke være 4. Loven i universet er fuldstændig pålidelig. Universets love er fuldstændig pålidelige, men de er også uforanderlige. Du kan stole på dem. De vil virke hver gang. Sammenfattet vil de universelle love aldrig skuffe dig. Lige meget hvor gammel du er, lige meget hvor ung du er, hvor kort, hvor tyk, hvor mager, din religion, din nationalitet, eller om du er kvinde eller mand. Den kraft, den energi er neutral. Vi styrer den gennem vores idéer og vores overbevisning. Det vil sige, at dine ord er loven i universet. Men du er nødt til at kende disse love. Uden at forstå disse love, så vil du med uvidenhed ikke skabe det, du ønsker. Den grundlæggende lov, som alle love understøtter, er loven om årsag og effekt. Denne lov om årsag og effekt siger, at effekten eller resultatet af enhver situation må være lige med årsag. Årsagen er altid en idé eller en overbevisning. En anden måde at beskrive loven om årsag og effekt på, er at beskrive den som at så og høste, eller aktion og reaktion. Eller i moderne kontekst, mine idéer er blevet til mit resultat. Loven om årsag og effekt er upersonlig, ligesom solskin. Hvis du står i solen, så vil du modtage varmen og de helbredende fordele af solens stråler. Hvis du står i skyggen, så vil solens stråler ikke ramme dig. Men hvem bevægede dig ind i skyggen? Hvem bevægede dig ind i mørket? Sandheden er, at vi er i mørke, fordi vi er uvidende. Jeg gentager, loven om årsag og effekt er upersonlig. Det er derfor, vi kan se så mange mennesker, der grundlæggende er gode, men som har så mange problemer og ulykker i deres liv. Et sted i deres liv har de misbrugt eller misforstået denne lov. Det betyder ikke, at han eller hun er dårlige mennesker. Det betyder ikke, at han eller hun ikke er elskelige mennesker. Det betyder, at de gennem uvidenhed eller ved at misforstå loven, har denne person misbrugt loven.
altså for eksempel aerodynamik eller tyngdekraft, vil ikke kunne slå dig ihjel, men at misforstå dens funktion vil, også selvom du er venlig, elskelig og en positiv person. Universet er ligesom en flod. Floden bliver ved med at strømme. Den er ligeglad med, om du er glad, ked, god eller dårlig. Den bliver ved med at strømme. Nogle mennesker går ned til floden og græder. Nogle mennesker går ned til floden og er glade, men floden er ligeglad. Den bliver ved med at strømme. Vi kan bruge den, eller vi kan hoppe ned i den og drukne. Floden bliver ved med at strømme, fordi den er upersonlig. Og sådan er det med universet. Universet, vi lever i, kan understøtte os eller ødelægge os. Det er vores fortolkning og brug af loven, der bestemmer vores effekt eller resultat. Hvis vi er forarmet i vores tanker og går ned til livets flod kun med en teske, så vil vi forbande den lille smule, vi får i vores teske. Vi forbander andre, fordi de har mere, end vi har. Men husk, hvad end vi forbander, så vil det forbande os. Floden er der, og den flyder med overflod. Vi kan komme til livets flod med en teske, en spand, en tønde, på et hvilket som helst tidspunkt vi ønsker. Hvad vi tager af floden er op til os. Den eneste begrænsning er vores sind. Sandheden er, at vi kan få lige det, vi ønsker, hvis vi opgiver vores overbevisning om, at vi ikke kan få det. Så simpelt er det. Alle vores forventninger har ledet os til at tro nogle ting omkring os selv. Hvad enten disse overbevisninger er sande eller falske, så er det fordi vi har accepteret dem som sande, og så er de sande for os. Når vi taler længe nok, så bliver det til en lov i universet. Udtal dine begrænsninger energisk nok, og de vil blive til dine begrænsninger. Hvad enten dine overbevisninger er sande eller falske eller helt vanvittige, hvis du accepterer dem, så kommer de i dit liv, og det kommer til at handle om dette. Når vi engang har accepteret en idé, så er det denne idés tid, der er kommet, og der er intet, der kan stoppe den. Hvis vi har accepteret en idé af mangel og begrænsning, så er det denne idé-tid, der er kommet til os. Der er intet, vi kan gøre ved det, bortset fra at ændre vores tanker. Hvis du planter et frø, så vil det gro. Hvis du planter en tomat, så vil du få en tomatplante. Tomaten vil ikke skifte mening og blive til en agurk, bare fordi du tænker, at en agurk vil være bedre for dig. Jorden vil give dig tomatplanter, så længe du bliver ved med at plante det. Også selvom du er allergisk over for tomater. Se på de overbevisninger, der former det grundlæggende i dit liv. Vi er fulde af overbevisninger, som vi har samlet sammen gennem årene. Attityder, idéer, meninger og omstændigheder. Vi er så fulde af den viden, at når vi bliver udfordret, så sætter vi hælene i og tænker, fortæl mig ikke noget nyt. Jeg har mine overbevisninger. Hvor våger du at prøve at udfordre dem? Det er dette, jeg har baseret hele mit liv på. Og nu fortæller du mig, at jeg kan være forkert på den. Det vil jeg ikke høre. Så vi lever med et sæt overbevisning, der handler om religion, et sæt overbevisninger, der hedder politik, et sæt overbevisninger, der handler om os selv, et sæt overbevisninger, der handler om, hvem vi kan lide og hvem vi ikke kan lide, og et sæt overbevisninger omkring alt muligt andet. Mange af de ting, som vi har overbevisninger omkring, er genereret af vores fortidige oplevelser, grupper af mennesker eller enkeltindivider. Ikke nødvendigvis sande, men de er ting, som vi forestiller os som sande, i nødvendigheden af at kunne overleve. Fordi viljen til overlevelse og ønsket om sikkerhed er stærkt, så vil vi skabe regler omkring livet og hvordan det udfolder sig, og disse regler bliver til overbevisninger. Uheldigvis kan disse overbevisninger også blive til begrænsninger. I sidste ende kan vi kun være succesfulde til den grad, vi er villige til at skrotte vores misforståede overbevisninger. Når vi oplever sygdom, fiasko og mangel, så er det oftest på grund af begrænsninger i vores sind. Det triste er, at selvom vi ved, at der er noget i vores liv, der ikke fungerer så godt, så er vi stadigvæk bange for forandring. Vi er låst i vores comfort zone, lige meget hvor selvdestruktiv den så er. Og alligevel er den eneste måde, vi kan komme ud af vores comfort zone på,
at blive fri af vores problemer og begrænsninger, er at gøre noget, der er ukomfortabelt. Vi kan kun opleve den mængde af frihed i forhold til den grad af sandhed, som vi er villige til at acceptere, uden at løbe skrigende væk. Vi må holde op med at snyde os selv, og holde op med at give andre skylden, og holde op med at undgå at tage ubehagelige beslutninger, og begynde at se sandheden i øjnene, at vi måske har accepteret ubearbejdelige overbevisninger, som nu er den direkte årsager til begivenheder i vores liv. Det er ikke et spørgsmål om at gå fra negativ tankegang til positiv tankegang. Det handler om at bevæge sig hen imod rigtig tankegang, hvilket betyder at kende den absolute sandhed omkring hvem vi er og vores forhold til livet. Rigtig tankegang, hvilket er baseret på sandheden og ikke på en illusion, er grundlaget, der bestemmer soliditeten af al anden tankegang. Positiv tankegang og negativ tankegang er begge filtreret gennem vores overbevisningssystem. Rigtig tankegang kommer fra at være opmærksom på sandheden eller realiteten i alle situationer. Søg altid efter sandheden i alle situationer, som du er involveret i. Se bag ved dit eget overbevisningssystem og spørg dit højere selv, hvad er sandheden omkring dette? Dit højere selv vil altid afsløre for dig, hvis du er klar til at høre på den. Når du handler ud fra sandheden, så bruger du rigtig tankegang. Det er lige meget, om du er positiv eller negativ, men om du er dig selv. Når du er dig selv, hvilket betyder, at du tillader dit højere selv, at det kan afsløre sandheden, så vil alle situationer, som du er involveret i, løse sig selv perfekt. Det lyder måske magisk, men det er kun loven om årsag og effekt, der fungerer. Målet for alle store lærere siden tidernes morgen har været at vække os op til det faktum, at vi selv skaber vores virkelighed. Og mere vigtigt, vi er ansvarlige over for alle de ting, der sker i vores liv. Det inkluderer det gode, det onde og det grimme. Hvis vi tror, at noget eller nogen uden for os selv er årsagen til vores problemer, så vil vi altid kun kunne se uden for os selv efter løsning. For at kunne finde det sande svar på vores problemer, så er vi nødt til at begynde med at se på os selv og på mennesker på en ny måde. Den ydre verden er på mange måder en gentagelse af vores indre verden. Du må forstå dette. Hvor mange mennesker med problemer kender du, der ikke har givet dette faktum det mindste opmærksomhed? Lige meget hvor meget determination, lige meget hvor meget viljestyrke, inspiration eller motivation, så vil vi ikke løse vores problemer, hvis vi kigger efter løsninger uden for os selv.